God formiddag og velkommen tilbage her til Hovedbanegården, hvor vi har en lørdag i Justin Biebers tegn. Teenage-idolet, han skal nemlig spille for fulde huse i aften i Parken i København, og det har faktisk fået Ungdommens Røde Kors til at gribe ind med en telefonisk hotline. Hvordan det hænger sammen, det skal vi finde ud af nu. Godmorgen og velkommen til jer, Mathias Mølsted. Du er politisk næstformand i Ungdoms Røde Kors, og Sofie Ingvarsen Dahl, du er projektleder på det, der hedder Ung på Linjen Hotline. Mathias, I Røde Kors har jo den her telefonske hotline, I plejer faktisk at have lukket om lørdagen, men nu åbner I den i 3 timer i aften. Ja. Hvorfor det? Jamen, vi har oplevet, at koncertarrangørerne i Norge i forlængelse af deres Justin Bieber-koncert kontaktede Røde Kors i Norge, altså vores søsterselskab deroppe, og i tale satte et problem, hvor koncertarrangørerne simpelthen havde mødt en række mails og henvendelser, som gik på, at unge mennesker de ville skade sig selv, truede med selvmord og lignende meget bekymrende henvendelser, fordi de ikke kunne få billet eller lignende. Og derfor så ser vi et forum, som vi kan tilbyde i forbindelse med, at der er koncert nu i aften. Og derfor vil vi stille det ekstraordinært til rådighed. Sofie, hvad er det for nogle opkald, I normalt får ind på den her hotline? Det er meget forskelligt. Alle mulige forskellige emner, men ting, der rører sig hos den enkelte unge. Alt lige fra ensomhed og kærestesorger til selvmordstanker og spiseforstyrrelser. Mathias, det kan godt være, at der sidder nogen ude og tænker, at det er altså en lille smule åndssvagt, at man skal bruge Røde Korsets penge på at have en hotline åben for de her believers. Hvorfor er det, at I skal varetage den opgave? Jamen, altså, jeg kan godt se synspunktet, og der er det meget vigtigt for os at få sagt, at vi møder de unge, både de udsatte børn og de udsatte unge, på deres præmisser. Vi forsøger at møde dem i øjenhøjde og give dem det rum, de har brug for. Og hvis de henvender sig med de her tanker, så er det altså fordi, det er noget, der ligger dem på sinde. Så er det underordnet, hvad jeg kan tænke, hvad du kan tænke, hvad dem, der sidder ude i stuerne, tænker. Der er altså nogen, der føler et behov her, og der skal vi som Røde Kors være til stede. Sofie, hvor mange sidder klar ved telefonerne i aften? Der sidder 5 rigtig søde frivillige klar i aften til at tale med de unge. Og hvad vil man sige til de her believers, der sidder derude og måske tænker, at deres problemer de ikke er på højde med de andre problemer, man plejer at ringe ind om på sådan en hotline? Sige, at så længe det er noget, der rører sig hos den enkelte unge, så er det et problem, der skal tages seriøst, og tanker og følelser kan ikke måles. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at de fordeler de her ting, om det så er med os, eller om det er nogen i deres egen omgangskreds. Det er bare vigtigt, at de fordeler det. Det var godt, og jeg ved, at man både kan ringe ind til jer, man kan altså også chatte, hvis man foretrækker anonymiteten i det. Tusind tak, fordi I begge to kom forbi, og det er altså på 70 12 10 00, at I kan ringe. Og I kan også gå ind på det, der hedder www.ungonline.dk, og der kan I altså chatte. Og det er fra kl. 19 til 22 i aften. Tak, fordi I begge to kom. Okay. Og så skal jeg sige